Hej alle sammen, velkommen til. Her ved siden af mig, der sidder Lukas, som har været med i Player. Han har spillet Philip, som spillede Kasper Christensens karakteres søn, hvis man kan sige det sådan. Velkommen til dig, tak skal du. Lukas hedder du, så det hedder ikke Philip, det hedder du kun i filmen. Jeg hedder Lukas. Her for et par timer siden, der skrev vi inde på min Facebook-side, at I kunne stille Lukas nogle spørgsmål, og så vil jeg lige ligesom stille dem for jer, og være sådan en lille journalist-agtig en. Så Lukas han prøver at besvare dem, så godt han kan. Til at starte med, så kan jeg lige spørge dig om, hvordan var det at se sig selv på et biograflærer? Altså, det er meget sjovt at se sig selv, men man fornemmer ikke helt, at det er så stort, og man kan ikke helt lide at se sig selv, men synes, at man klarer det dårligt og sådan. Altså, sådan er det fuldstændig normalt, det kender Rasmus helt sikkert også godt. Jo, altså nu er jeg jo ikke på biograflærer, vel? Ej, men altså, på YouTube, ikke? Ja, det er altså høre sin egen stemme, det er forfærdeligt, ja. Synes jeg. Men, ja, det er vel meget menneskeligt. Så hvis nu der er nogen, der sidder derude med en lille mavefornemmelse og tænker, ej, jeg kunne sgu godt prøve det. Tænk mig at prøve det der med at være med i en rigtig spillefilm. Hvad er dit råd så? Altså, mit råd er, det er, at hvis du gerne vil være med i en spillefilm på, enten på, ja, en spillefilm i fjernsynet eller bare en film. Så det bedste råd, det er, at du skal bare være dig selv, og du skal ikke tro, du er en anden. Det bedste råd, det er bare at være dig selv, og det dem, der kaster dig, det kan de rigtig godt lide. Det her er noteret. Hvis du vil være med i en spillefilm, så skal du bare 110% være dig selv. Hvad var det fedeste ved at være med i Player? Altså, det fedeste ved at være med i Player, det var, at vi var over i Sydfrankrig og filme, og det var vildt lækkert. Vejret var dejligt. Vejret var bare 30 grader hver dag, og det var så dejligt. Jeg kunne ikke drømme om bedre vejr. Og at være sammen med skuespillerne, det var også rigtig, rigtig fedt. Man lærte en masse nye mennesker at kende, og det er bare det fedeste at være derovre, synes jeg. Har du været med i andre film eller lignende ting? Jo, jeg har været med i Cirkus Magnum 2012, hvis nogen af jer kender Cirkus Magnum. Og så har jeg været med i Kvindebur, som kommer til oktober. Okay. Hvad spiller du i Kvindebur? Må du afsløre det? Jeg må godt sige, hvem jeg spiller. Jeg må bare ikke fortælle om det. Men okay. Jeg spiller en dreng, en morder, en let syg hoveddreng. Film. Okay. Jamen, det glæder jeg mig til at se til oktober. Til oktober. Oktober. Kunne du godt tænke dig at leve af at spille med i filmen og være skuespiller? Om jeg kunne tænke mig at leve af det? Ja, altså hvis jeg kan blive ved. Det er meget sjældent, at børneskuespillere bliver voksne, fordi så går drømmen ligesom væk fra dem. Okay. Men hvis jeg får muligheden, så vil jeg det meget gerne. Hvordan kan det være, at du kom med i Player, eller hvordan kan det i det hele taget være, at du valgte at blive skuespiller? Og det var noget, der bare fangede dig lige pludselig, eller hvordan var det? Jo, altså det er en sjov historie. Det startede med, at en af min mors veninder, hun skrev til min mor, om hun havde hørt noget om en casting til en eller anden tv-serie, der hedder Klubben, eller et eller andet. Og så kom jeg så til sådan en casting. Den fik jeg godt nok ikke, men så startede det ligesom op og op, og jeg kom til flere castinger. Til sidst så kom jeg så til Cirkus Magnum casting, og den fik jeg så. Okay. Og så kom Player og Kvindebur. Men der kan man bare se, så har du måske været heldig, eller helt heldig kan du ikke have været. Du har noget talent, ellers kan du ikke komme med i de film, kan man sige. Tak. Så det er jo godt skrevet. Når man spiller med i en film, har man jo som regel en masse replikker. Hvordan husker du dem? Altså, du havde selvfølgelig et manuskript, men var der nogle gange, hvor du mistede tråden, sådan, eller tabte tråden, hvor du lige, fuck, er det, jeg skal sige, eller sådan noget i den retning? Nej, det var der faktisk ikke. Altså, det var ikke de sværeste replikker, jeg havde, så det var nogle, jeg godt kunne huske. Der var godt nok en gang, hvor det var en meget, meget let sætning, som jeg slet ikke kunne huske. Og den tog vi om mange gange. Instruktøren blev ikke sur? Eller? Nej. Jeg tror, det var normalt. Det var min første gang, hvor jeg virkelig bare ikke kunne den sætning. Så. Okay, så de tager det meget, meget chill. Ja. Forstående og sådan noget. Ja. Der er en, der hedder Louise, der spørger, hvordan det var at spille sammen med de kendte. Var du sådan nervøs og fuck mig det? Altså, dem der fra fjernsynet, eller hvordan var du? Altså jo, jeg kendte jo godt Kasper Christensen. I starten, og altså, jeg havde jo set Clown the Movie og alle episoderne, så det var rigtig sjovt at møde ham i virkeligheden. Han er rigtig, rigtig sød i virkeligheden. Han er slet ikke sådan tavlig eller sådan, som man har set i nogle af afsnittene, men han er rigtig, rigtig cool i virkeligheden. Okay, men der er også noget med, at du har boet hjemme hos Rasmus Bjerg i nogle dage. Er der ikke noget med det? Jo, over i Frankrig, der boede jeg hos ham i hans sommerhus med hans 4 børn og hans kone. Og det var rigtig hyggeligt. Det var 2 dage, tror jeg. Gjorde du noget bestemt, inden du skulle spille en scene? Havde du et eller andet, du altid gjorde sådan et eller andet, et eller andet gøjl? Nej, altså normalt så er der nogen, som lige tager sådan, og lige trækker vejret hårdt, og
Men altså, det havde jeg ikke så meget brug for. Jeg bruger ikke så meget. Okay. Jamen, det er jo cool, at du ligesom er. Er inde i det, det ligger i blod, det ligger i årene, ikke? Ja, det er super cool, synes jeg. Til gallapremiere, der var der jo den røde løber og så videre, men var det ikke stressende med Ekstrabladet og BT og alle dem der, ikke for jeg skal hænge nogen virksomheder ud, men var det ikke stressende at alle interviewing og sådan noget? Altså jo, det var lidt, det var ikke så stressende, men alligevel, der var jo rigtig mange mennesker, og når du gik sådan op den røde løber med alle de andre skuespillere, så var der var en, der ville interviewe mig, og så skulle jeg skrive 2 autografer. Og, altså, det var stille og roligt. Det var ikke sådan, man følte sig sådan lidt hjemme-agtigt. Okay, så der var ikke det helt store hul om hej, så det var helt meget naturligt. Ja. Det var nogle af de spørgsmål, som vi havde for i dag. Tusind tak til alle, der har stillet dem, og tak for at du var med i dag, Lukas. Det har været en fornøjelse at lave en lille video. Det har været rigtig sjovt. Ja, jamen tak for at du så med. Jeg håber snart, vi ses igen i min næste video. Hej hej.